Hej, jeg hedder Katrine. Jeg kommer fra Slynger.dk. Jeg vil vise, hvordan man binder en strækvikle. Der findes to slags vikler. En strækvikle og en fastvikle. Og det siger lidt sig selv, at strækviklen er i strækstof, og fastviklen er i noget fast og vævet stof. Det her det er vores strækvikle, der hedder en koala-vikle, og den vil vise, hvordan man binder. Fordelen med en strækvikle er, at man kan binde den, man kan tage den på, før man putter barnet i, så den egentlig er helt klar, og man kun skal koncentrere sig om barnet. Det første, man skal gøre, det er at finde midten af den, finde forstykket eller lommestykket, hvis ellers man har en lomme på sin strækvikle. Så skal man starte med at sætte den foran, så det gør jeg ved at kramme halvvejs ned cirka, og så sætter jeg den lige under brystet, inden jeg krydser bagpå. Hvis jeg krammer hele vejen ned og sætter den, så er der stor risiko for, at jeg kommer til at sno den om på ryggen. Og hvis jeg ikke krammer den ned over hovedet og sætter den, så bliver den for løs, når jeg skal til at bruge den. Så jeg krammer halvvejs ned og sætter den cirka under brystet. Så drejer jeg mig lige en gang. Så skal jeg om at bytte hånd. Så jeg har den ene her og den anden her. Så tager jeg først den yderste op over skulderen. Og så tager jeg den næste. Og så langt så godt. Så tager jeg alt det overskydende. Krøller det godt sammen. Og ned igennem her. Jeg kan godt lige sørge for, at der ikke er nogen snoninger nogen steder. Så kan man lige sørge for at hive en lille smule, sådan så at lommestykket her, forstykket, ikke er blevet for løst. Så skal de to stykker, de to lange, krydses og om på ryggen. Det, der sådan kan være lidt tricky ved en strækvikle, det er at finde ud af, hvor stram man skal lave den. Den er egentlig ikke svær at binde, men man skal lige sådan ind i det i forhold til at lave den stram nok og ikke alt for stram. Man siger egentlig generelt, at man kan næsten ikke lave en slynge for stram, men jeg synes, at hvis man er nybegynder, eller barnet er nybegynder og ikke er vant til det, så synes jeg ikke, man skal lave den alt for stram de første par gange, så man står og bøvler med noget, der er for stramt. Og når man så har vendt sig til det, så kan man lige så langsomt gøre den strammere og strammere. Så nu gør jeg det, at jeg tager begge stropperne bagpå, og begge to foran i krydset. Så er det sådan set her, at jeg skal finde ud af, hvor stram den skal være. Er mit barn lidt større, eller er det lidt lille? Hvor stramt vil jeg gerne have, det sidder. Så det kunne fx være hertil. Så tager jeg bare resten af stoffet og binder en knude. Det kan være foran, det kan også være, at den kan nå en gang til at binde en knude. Så er den sådan set klar med kryds foran og lommestykket. Sådan.